Jeg hedder Jonas Krav, og jeg er journalist og TV Vildvest. Og vi sender i dag for første gang og TV Vildvest, og i dag vil vi fortælle om alle børn i Diekronen, hvor de laver for noget. Og de bakker for eksempel så bakker de bolle og kage, og så lidt om Vivo-butikken, som laver en hel masse ting til hvad de selv og som lørdag. Og Diekronen, de laver de bakker 100 boller og 200 boller, 600 småkager, 20 torter og 200 solæg. Og det er 35 venlige forældre, der har doneret kager til dem, eller kage til dem, hvor de så selv om lørdagen også. Og Anne-Marie siger, at som er leder af Diekronen, hun siger, at det er en spirende kokke, og de arbejder flittigt. Hun tror, de bliver til navn dag. Ja, det er Vivo-butikken, og de er i fuld gang med at lave ikoner og postkort og halskæder og fedtsten. Ikonerne, de er religiøse billeder, og det vil sige, at det er Jesus og Maria og Gud. Og tingene, de kommer til at koste mellem 50 og 75 kroner. Og Bente og Susanne Ries, de er begge glade for børnene, og børnene, de er tilfredse med arbejdet, og der er ikke noget larm derinde, andet end de sidder og småsnakker lidt. Og Vivo-butikken, den kommer til at foregå i 5. B måske. Ja, og nu har vi fået Anne-Marie Kjær i studiet, og hvilke værksted laver du? Et Diekronen, som man filmer sådan meget flittige børn. Og hvad laver I den af? Vi er jo blevet klar til det store Sønderjysk kaffebord, så vi har bagt brødtorte og bolle, og så skulle vi gerne nå bage nogle småkager i dag også. Og så har vi kogt 100 solæg, som skal sælges i vores bar. Og hvordan arbejder børn? Meget fornuftigt, og de er herlige, og de går i gang med stor gnist. Og hvordan er arbejdet i Diekronen? Jamen, de er fordelt 2 og 2 og hjælper hinanden med at lave de forskellige ting. Og har du noget, du vil sige til serien? Ja, jeg vil gerne sige, at det er meget vigtigt, at så mange muligt de kommer og køber noget af vores lækre kage. Man kan købe en portion for 30 kroner, og så er det valgfrit småkager, boller eller lavkager. Og så kan man også senere både få skrædderbuse og frikadeller med kartoffelsalat. Tak for det. Og nu har vi fra en Mads Pæsen i studiet. Og hvad arbejder du med? Vi er altså bare op til Vesterlebar, hvor vi skal servere sprut og stålvand til alle forældre, når de kommer. Og hvordan synes du selv, det gik? Det gik godt med. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave hele ugen indtil videre. Hvilke forventninger har du om ugen? Det er for hyggeligt. Og lørdag, hvad skal du lave det? Ingenting. Og jeg må vel ikke få et barn, men jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg er ikke gammel nok til det. Bliver du det til lørdag? Ja, det tror jeg nok. Har du noget, du vil sige til serien? Nej. Ikke? Men tak fordi du kommer. Det er Vivo-butik, hvor de sætter og laver ikoner og... Ja, hvad laver du? Er det hyggeligt, synes du? Ja. Og så er vi her til Susanne, og hvad laver hun? Jeg hjælper. Hvad hjælper du med? Jeg laver kort. Skal vi kort af? Og herover der laver de sætsten, den hænger. Så. Jeg vil gerne gå derover og se. Og de skal det bliver flot. Og nu har vi fået besøg af Kurt Friis. Og Kurt, hvad laver du? Eller hvad for værksted ser du for? Jamen, vi har i dag arbejder vi især med loppemarked, men så har vi også lidt med museum, og vi har lidt med karate, og vi har gang i nogle praktiske ting, der skal bygges til der.
og til bodega og sådan noget. Så der er masser at tage sig til. Ja. Yep. Og har du noget specielt at sige til seere, hvad det er du i, eller? Jamen, jeg vil sige, at vi har lavet et rigtig scoop ved, at vi har hentet en masse lopper op i Hjertsted. Og vi har simpelthen alt ved hjertebegær. Vi har alt fra små ting. Vi har lige sat en musikanlæg op, det spilles som en drøm. Og det er billigt at få. Og lørdag, dem der kommer er hurtigt. Og vi har potter, og vi har pande, og vi har møbler, og vi har, jamen, alt ved hjertebegær. Så det bliver et rigtig godt loppemarked. Det gør det. Og ja, så vi vil sige tak til Kurt. Jonas, hvad har du gjort tak? Interview. Nej. Så har vi Melanie. Og hvordan synes du det er at arbejde her i Dikron? Det er rigtig hyggeligt. Hvad laver I? Laver boller og sådan noget. Og brødtop. Det var det godt? Ja, det er det. Det var godt. Og ja. Så skal også sætte Anne-Marie og holde regnskab over det hele. Og det er Maja. Og hvad laver du? Boller. Og det var så fra Dikron.